Hej, jeg vil nu vise, hvordan vi kan arbejde med funktionen f af x er lige med ax plus b, altså en førstegradsfunktion. Det første jeg vil gøre, det er, at jeg gerne vil have gitter frem. Det kan jeg gøre heroppe i tegneblok og få gitteret frem. Tilsvarende kan jeg fjerne min x- og y-akse, det er jeg ikke interesseret i. Trykker jeg på flyt tegneflade, så kan jeg lige flytte den lidt ned, så jeg får hovedsageligt de positive værdier vist. Nu vil jeg gerne indsætte to skydere, henholdsvis en for vores a og vores b i funktionen fx er lige med ax plus b. Vores a den skal gå fra minus 5 til maks 5. Anvend. Så vil vores computer anbefale, at vi laver en b naturligvis fra minus 5 til maks 5. Det vil vi også gerne. Nu er vi klar til at skrive vores funktion hernede i inputfeltet. Den hedder ax plus b. Flytter vi nu på de her skyder her, så vil vi kunne ændre vores handlingstal på vores funktion. Og på den måde vil man kunne vise, at jo højere handlingstal, jo mere stejl bliver den. Og jo lavere, jo mindre stejl bliver den så naturligvis. Og kommer vi ned under minus, så begynder den at falde. Tilsvarende kan man vise med b, at skæringen med y-aksen, den ændrer sig afhængig af, om vi kommer op i den positive side eller ned i den negative side. Vi fristfryser den ved, at a er lige med 1,2 og b er 1. Nu vil jeg gerne vise, hvordan vi kan lave et sildeben, og i det her program, der kalder vi det et regneark. Jeg zoomer lidt ud og får lidt flere akser med. Jeg går op i vis, regneark. Her har vi vores regneark, og under A1, der vil vi skrive x. Men i GeoGebra, der bliver vi nødt til at lave sådan en mærke x. Og mærket, det finder I ved siden af ø. Tilsvarende herover vil vi lave et mærke f af x. Og så forsvandt den herover. Vi laver den bare igen så. Sådan der. Og det her mærke, det bliver vi nødt til at lave, fordi at ellers så vil computeren tro, at det blot er en funktion i sig selv. Så man skal lige huske eleverne, at mærke er altid foran x og f af x. Og ellers så laver den kludder i det. X'er. Jeg vil i det her tilfælde vælge, at den skal gå fra minus 5, og den næste koordinat skal være minus 4, og så vil jeg gerne have computeren til at lave dem automatisk. Så jeg markerer de to felter og kører ned. Det er meget vigtigt, at man kun markerer to felter, fordi computeren beregner differencen. I det her tilfælde går fra minus 5 til minus 4, så ved computeren, at vi altså går mod positiv, og så hiver man ned. Laver I 3 koordinater, så kan computeren ikke finde ud af det. Vores f af x koordinat her, der vil vi vælge at skrive, ligesom i Excel, er lige med f parentes. Og vi skal ikke lave et x, fordi hvad er vores x? Ja, i det her tilfælde, der er vores x, det er den her, a2, altså minus 5. Så vi tager f af a2 og trykker enter. Det er minus 5,5. Den her, den kan vi bare køre ned. Så vil computeren vide, at den skal beregne for tilsvarende for de øvrige koordinater på x-aksen. Og lad os da bare lave et tjek. Kan det passe, at 4, den er omkring de lidt mere end 6. Det passer meget godt. 6,2 herovre. Det var egentlig det. Og for lige at gøre det lidt mere muntert, så vil jeg da gerne vise, hvis nu at man ikke laver skydere, og blot vil have en graf skrevet ind, for eksempel 2x plus 8, så skriver man det. Så bemærker man jo nok, at den hedder ikke f af x, men g af x. Skulle man lave et sildeben tilsvarende til den, så vil jeg lave et mærke x, skrive 1 og 2, køre dem ned her. Herover tilsvarende vil jeg lave en g af x.
og er lig med, og her vil jeg så skrive g af C1, C2, det er jo selvfølgelig C2 som er et tal. Så vil den beregne C2, som er 1, ind i vores funktion g af x, og det giver 10, og den her tilsvarende kører ned. Får jeg nu lyst til, at jeg gerne vil se de punkter, som jeg har lavet i mit regneark på min graf, så kan jeg gøre det. Jeg vil gerne lige ændre min graf en anelse. Jeg kan gå herover og holde min mus, så kan jeg lige køre lidt ned på grafen og ændre min tal på vores y-aksen, så bliver den lidt mere stejl. Og nu vil jeg gerne have afsat alle de her punkter. Vi starter med f af x-funktionen. Jeg markerer samtlige tal, men dog ikke mærke x og f af x. Højreklikker. Lav og en liste af punkter. Tilsvarende for den anden. Lav liste af punkter. Der var en. På den måde har jeg fået indtegnet mine koordinater. Det sidste jeg hurtigt vil vise her, det er, hvad nu hvis vi har koordinaterne, men ikke nogen funktion. Det vil sige, at jeg laver en ny x her, mærke x, og jeg laver en ny her, den hedder så en, ikke f eller g, men jeg kalder den hx. Og mine koordinater på x-aksen er 1, 2, og jeg kører videre ned. Og mine koordinater, på, som jeg har fået oplyst af en eller anden opgave, den hedder, starter i 2, og så bliver den til 4, 6, 8 osv. Jeg gider ikke at lave dem alle sammen, så jeg tager bare de sidste 2, og den kører bare ned. Vil man så gerne have sat koordinaterne her ind i på min koordinatsystem, så markerer jeg dem ligesom før og siger lav liste af punkter. De kommer til at ligge her. Jeg kører lige lidt op her for at få dem til at være lidt tydeligere. Nu vil jeg gerne have selvfølgelig tegne en streg igennem. Og det kan jeg gøre ved at lave en linje gennem 2 punkter. Og det er vigtigt, at man vælger den og ikke bare en linjestykke. Man tager en linje gennem 2 punkter. Så vælger jeg 2 tilfældige punkter. Og hvorfor det er vigtigt, at man vælger den? Nu er det den her. Nu har vi snart mange grafer, så jeg ændrer lige farven på den her. Ikke der. Her. Den er rød nu. Det er den røde her, vi har med at gøre. Det er fordi, så får vi ligningen automatisk frem her. Og så står der, at c den er 2x minus y er lige med 0. Og det er jo ikke usandt, men vi vil gerne have ændret den til en ganske almindelig ax plus b, så vi højre klikker på den, og siger, at ligningen skal ligne en y er lige med ax plus b. Så ved vi, at vores ligning for den her, den hedder simpelthen 2x. Og det passer meget godt i og med, at den skærer 0,0, og den stiger med et interval på 2, som vi definerede herovre. Det var alt omkring den rette ligning.